bravado. It's not just that. You don't like me. BC, I never had a weirdo cop before. Bravado? Stop bugging me. Røg min sidste cigaret 7.52 i går morges. Jeg ved ikke helt, hvordan det føles endnu. 7 dage. Stadig røgfri. Nikotin tager det værste af trangen. Ny nikotin dæmper trangen 24 timer i døgnet. En effektiv støtte time for time. Din viljestyrke og nikotin giver dig roen og kontrollen og styrken til at stoppe. Let's go, girls. Utilfreds med dine vipper? Ikke mere. Ny Revlon Everlash Mascara. Tætte, fyldige vipper. Flottere end nogensinde. Kampen fremhæver hvert eneste vippehår. Flotte buede og adskilte vipper. Ny Revlon Everlash Mascara. Kan du komme hurtigt nok ud, hvis det brænder? Lav din egen flugtplan på tryg.dk. Vi skal tilbage til de gamle slogans. Har butikken ingen snacktips fra Kims, må købmanden jo være bims. Efter at Jørgen har overtaget styringen på Kims, har han sat marketingchef Frank Frigård fra bestillingen. De unge, de vil se idéer, ikke produkter. Jørgen er dum, og han har ikke forstand på markedsføring. Ja, jeg er dum, men det er sgu da ham, der bor på en motorvejsbro, ikke? Han aner ikke, hvad han går og laver, den mand. Hvordan Kims vil klare sig uden en marketingchef, kan kun fremtiden vise. Her er ejeren af et lille driftigt firma. Han hedder Christian. Dag Christian. Her er regnskabschefen. Han hedder også Christian. Han vil gerne have bedre styr på firmaets økonomi. Og her er salgschefen, Christian. Han vil gerne i gang med internethandel. Har du samme behov som Christian? Så køb den nye Damgård C5 Lite. Få styr på økonomien og kom nemt i gang med internethandel. Damgård C5 Lite. Nem økonomistyring til mindre virksomheder. Så skal I se vores næste projekt. Godmorgen, Hans. Sidder vi her og hviler på lavbærene? Det sælger jo ingen fyringsolie, vel, Hans? Fyringsolie, Hans! Ikke! Goddag igen. Jeg vil så gerne sælge noget fyringsolie. It's fun, it's healthy, it's good exercise. Viasat søger flere spillere til vinderholdene TV3 og 3+. I believe in positive thinking. Never quit, never say die. Nye medarbejdere, som hjælper vores annoncører til at nå deres mål. Don't worry, Mr. Muspringer! I got you! Hvis du kan opfylde vores annoncørers krav. Oh, I'm for it. Er belønningen stor. There's no end to the possibility! Start en ny karriere som konsulent for TV3 og 3+. So, what do you think? Måske bliver du hos os for altid. Let me get my job, I'm praying through here. Klik dig ind på www.tv3.dk eller se tekst-tv side 885. Blombergs færdigblandede luksusgløk med ægte fransk vin smager som hjemmelavet. Det er vinen, der gør forskellen. Prøv den. Tjek det nye erotiske magasin på opacia.dk og få inspiration til dit sexliv. Opacia.dk. Her finder du det, du søger. Og lidt til. Jakob!
Jakob. Maja, er der noget galt? Jeg kommer nu. Han er her ikke. Ja, det er stadig svært at sige farvel til sine nærmeste. Og det er ikke blevet nemmere med den nye Riberhus grubeost, der er lagret dybt inde i mønstret kalkgruber. Verdens mest prestigefyldte klubturnering Champions League går nu ind i en ny og afgørende fase. Tirsdag står stjernespækket Manchester United over for græske Panathinaikos med René Henriksen på holdet. Onsdag viser TV3 et klassisk europæisk stormøde, når Leeds United møder de forsvarende Champions League-mestre fra Real Madrid. Oplev Champions League, Manchester United mod Panathinaikos, tirsdag kl. 20 på 3+, og Leeds United mod Real Madrid, onsdag kl. 20 på TV3.